Så kom der noget succes for Igropolo. Op i kort hjørne. Godt trukket. KF Kolden København med mulighed for at vinde den her periode med 2-1. Det sker her. Igropolo kommer i gang. Og det kan blive meget afgørende. Ikke så meget at diskutere. Lige på at trække bolden rigtig godt igen. Og Igropolo igen. 5-5. Rigtig, rigtig god aktion af Igropolo. Det var lige 3 træk. Og endnu et mål fra højre bakken. Fra ingenting til alt. Konstantin Igropolo. Igropolo. 5. Så begynder Kolding altså at blive en helt, helt anden størrelse.